Hej, jeg hedder Camilla Vandahl. Jeg er forfatter. Jeg har skrevet 20 bøger for børn og unge. Og en af dem, den allernyeste, det er Alt der må være pige, som er en bog for piger fra 10 til 13 år, der kan lide at læse om alt det, der sker på pigeværelset bag den lukkede dør. Sådan kan man i hvert fald godt sige det. Man kan også sige det på en anden måde. Man kan sige det sådan, at bogen faktisk handler om en pige, der hedder Ida, og alle hendes oplevelser med familie og skoleklassen og bedsteveninden, og de ting, der sker med kroppen, når man ligesom kommer i puberteten. Og så kan man sige, ja, de ting, der ikke sker med kroppen, når man kommer i puberteten. For Ida, hun tænker rigtig meget over, hvornår hendes bryster begynder at vokse. Og hun tænker over, kan bryster egentlig vokse ud på 2 uger? Fordi om 2 uger skal Ida holde fødselsdagsfest. Og der kommer Vitus fra klassen, som hun har været forelsket i rigtig lang tid. Og hun vil rigtig gerne have en rød bluse, hun har på. Men den kan man altså kun have på, hvis man har bryster, for ellers så ser man bare mærkeligt ud med den bluse på. Alle sådan nogle ting tænker Ida på i Alt der må være pige. I den her bog om Ida har jeg prøvet at fortælle en varm og en sjov historie om, hvordan det kan være at være en pige på 13 år. Hvordan det kan være at være forelsket, hvordan det kan være at være bedsteveninder, og hvordan det kan være, når man egentlig bare gerne vil være ligesom alle de andre i ens klasse. Og jeg vil ønske jer alle sammen rigtig god læselyst.